So go and don't come back. Chloe, I am never leaving you again. Så det var måske lidt en negativ måde at starte det hele ud på. Goddag, mine venner, og det er endnu en gang tid til at gå ind game i Life is Strange. Hvor vi efterlod sidste gang, var jo, at Chloe, som er i den rigtige situation, som hun er i, vil gerne have, at jeg, hvad skal man sige, upped her dosage, eller hvad man siger, og egentlig endte hendes liv, kan man sige, fordi det egentlig bare går ned ad bakke med hende. Jeg valgte at lade være, men vi må... Fordi jeg havde lidt ideen med, at jeg... Prøv at se, hvad der sker nu. Jeg fik ideen, at man kunne gå tiden tilbage... Hvad kan jeg så gøre nu? Jeg skulle stoppe sidste video her, måske. Nå, det er her, hvor man gør det her, nemlig. Fordi at det er sådan, at hvis jeg nu dræbte Chloe, jeg tænkte ligesom på, at jamen, der er sikkert et eller andet, jeg kan gøre her, sådan, så jeg kan redde dagen og være Max Clawfield igen, ligesom jeg altid har plejet kun. Jeg har dog besvær med at gøre lige nu, i hvert fald. Sådan der. Har jeg den? Ja. Yes. Ja. Okay. Ja. Awesome. Jeg kan stadig. Someday dad will get one of them newfangled computers. Så er vi tilbage her til igen. Jeg skulle stoppe sidste video her måske, men altså, jeg var så op at køre i sidste episode af den her serie her og viste mig værende så mandig som man nu kan være. Nogle mennesker, de sikkert nok, hvad skal man sige, thumbs up for at jeg var så åben omkring min kærlighed, kan man sige, til de her karakterer her, og jeg er vel også glad for det, kan man sige, men altså. Men det ligner så, at det ender nu med, at det er William, som, ja, jeg stopper ham ikke, i, som det var i slutningen af episode 3, skulle jeg gerne mene, hvor jeg nåede at stoppe ham, men det gør jeg så ikke nu. Så William, jeg nåede lige at snakke med ham, kan jeg huske, i sidste episode, eller sidste video. Men altså, men det er altså, Chloe, som hun var før, så badass som hun nu var, og måske lidt messed up og sådan noget, altså, inden hendes ulykke skete. Life is strange, hey. Hun kan jo stadig, Chloe, I'm so sorry. I tried to make things different for you. I did try. I'm sorry. Oh. I don't know exactly what you're talking about, but come on. Og det er messed up, det her. You have made things different, like, my whole life. You're my best friend. I've got you and a great family. What's to be sorry for? We'll be best friends forever. Yeah, you got another thing coming. We're taking over the world. Listen, whatever happens, I want you to be strong. Even if you feel like I wasn't there for you. Because I will never abandon you, Chloe. I'll always have your back. Always. Og så skaber hun et nyt minde, kan man sige, eller ændrer på den... På en... Hvad sker der med Chloe så? William, han dør stadig, ja. Og Chloe, minderne fra eftertiden, de forsvinder. Og Chloe, hun rejser om at være den rundt. Ah, gjorde hun også det før, det skal jeg ikke kunne sige. William, han er stadig død. Moren, hun gifter sig stadig med ham. Nej, ja, okay, så vi fik ikke stoppet det i hvert fald. Hun får sig en bil. Nope, det gør hun ikke. Hun dræber sin stedfar, eller hvad en billede skal forestille. Der sker stadig en bilulykke. Nej, det gør det ikke. Der sker ikke en bilulykke. Men Chloe møder til gengæld Rachel, tror jeg det var. Chloe har ikke længere en rullestol, hun har i stedet for en trehjulecykel. Nope, det har hun ikke. Hun smadrer folk på deres toiletter, som set i første episode af hele spillet. Og mit grædende øjeblik ender med... Hvad sker der der? En madras? Hvad de har? Eller de bygger om på? Jeg ved ikke hvad. Men Chloe er måske tilbage så? Den rigtige Chloe... Eller... Den tidligere Chloe. Forhåbentlig. Og det er jo hendes opslagstavle, som jeg slet ikke havde lagt mærke til før i tiden, som... blev nævnt var så kreativ før. Det er den så blevet igen. Ah. Det var en opslagstavle, de havde... okay. Det var det, de tog op på trappen. Ah, okay. Så Max ligner i hvert fald stadig sig selv. Det er altså godt. Og hun... de er college roomies! You're back. Er de? Whoa, down, Max. You get one kiss, now you're all over me. Chloe. I'm so glad you're here. Jeg er glad for, at du er her. You sound high, but thanks for the morning grope. Ja. Since we were up all night playing CSI Arcadia Bay, I was still spaced out here trying to put all this info together.
Ah, hvor er det sødt. Forget we've gone over this. I hope you weren't messing around with time while I was sleeping. Men I'm just spaced out too. Vi er alle sammen fucked up lige nu. Welcome back to the real world, Max. Okay. Her skulle jeg måske... Jeg ved det ikke. Jeg kan hele tiden komme undskyldning for, at jeg skal nok stoppe det. Du behøver ikke at fortælle Chloe det. Jeg tænker så nu, hvad er der så sket? Nope, vi er ikke roomies. Er vi ikke? Nope, nå okay. Jeg troede lige, vi var i college, men nej, det er åbenbart Chloes værelse, så ved som ligner sig selv, så fantastisk som det, når altid ligner. Awesome. Hvad skal jeg så? Damn, this is a serious expose on the Prescott. Åh, alt det der tingest. Finally. Så Prescott, de der idioter, som der var før, var ham duden og alt det der tingest der. Det var meget skidt noget der. Magasin. Åh, det er igen det der med ligesom at kigge rundt og sådan noget. Prøv, du kan tage en selfie. I hvert fald være igennem på det her. Chloe, du sidder ikke i rullestol alligevel. Yay. Jeg elsker dig. Jeg mener det, jeg elsker dig. Ashtray. Hvad nu? Yes, Chloe Price was here. Ja. Ja. Og hipster musik som altid. Copyright. Der har vi det. Chloe's cash stash. Cash stash. Sorry, Principal Wells. Fra før i tiden. Vent, så hvad vi er nu er stort set bare, at vi dropper sådan de sidste to videoer, der skete med rullestolen og så videre åbenbart. Keep digging, Chloe. Det kan måske godt være. I wish I could tell Chloe how much William cared about her. Ja. Og hun, forhåbentlig er hun ikke sur længere. Staying up all night is the best excuse to drink lots of coffee. Lots of. Skal der Starbucks? Up in this bitch. Okay, så hvad er det, vi gør nu? Hvad skal ske den her gang? Hvad er det, hvis det gør og vi? Det er en sætning, kunne jeg finde ud af at sige. Kate, nej, hun er nok stadig i sin situation. So close, yet so far away. Ja. We have to do three main things. Right. What things? Drikke og blive stiv. 1. Decipher Frank's logbook. Det kan jeg også gøre. 2. Get Nathan's phone to find out where he's been during the Vortex Club parties with Kate and Rachel. Det kan jeg også gøre. And see whatever hidden shit he's got in his messages. 3. Beat Stepdouche Dan until he tells us about Frank, Nathan, and Vent! Okay, undskyld lige stopper den her, men der er lige en ting, jeg tænker på, ikke også? Kate, hende som der slog sig selv ihjel desværre i en af de forrige episoder. Grunden til, hvorfor hun gjorde det, var fordi den der video der, som der var, hvor det var, at hun gav blowjobs, eller for det, hvor det var til folk, og en video blev og så videre. Hvad nu, hvis der kommer til at ske det, at vi kommer til at gå tilbage i tiden til det tidspunkt, hvor at Kate, til den fest, hvor det skete? Jeg er hype nu. Jeg er virkelig hype nu. Too bad I don't have a gun anymore. Yes, that's the solution. We'll have to do this on our own. Eller måske er det skidt. Please let me kick his ass, then rewind. Fine, whatever. Nå, jeg, Chloe ved godt, jeg kan spole tiden tilbage, jo. Or Blackwell would be in big trouble. At least you let me take that money to pay Frank off. Don't remind me. I just want him off your back. Our back. Naturligvis. You should get busy in the garage. Hvorfor skal jeg ikke bare få ham betalt, virkelig? I'm gonna cyberstalk some names and see where that leads, or to who. And be careful of Stepcrack. He's not gonna be a happy camper after you reamed him yesterday and Mom is giving him the boot. I'm on it, partner. Awesome. The boot. You come for Canada, you pushed it. I can't abuse this level of my rewind power. It's way too... Nå, undskyld, jeg afbrød. Men det kan vel egentlig godt, altså. Men rewind, kommer vi så til at rewinde det? Altså, ligesom jeg sagde med lidt min teori, det der med, at vi kommer til at gå hele vejen tilbage i tiden. For det kommer sgu til at være noget, et stykke at tage, virkelig. Oh. Hvad så, David? Er det Davidson? Søger over skæg i hvert fald. Står og kigger på en kat. You won this battle, Max. You broke up my family. Oh. I salute you. David! I didn't try to hurt you, ever. But I won't let anybody hurt Chloe. Nej, bitch. Too late, isn't it? You just better be damn careful with her. Don't you wander off into the dark. Nej, episoden hedder Dark Room, ja. Så han følte faktisk en form for kærlighed for Chloe. Ham der, David. David Madsen, tror jeg nok, han hed. Hvad var det, han stod og kiggede på? David isn't any different from me when he's looking at those family photos. At han ser en Chloe, der var før i tiden. Så forhåbentlig er de her billeder her. Så fantastisk malet, som de nu er. Ja, okay. Oh, shit. Warren, hvad har du at sige? Åh, gud.
Your friend Chloe texts me, I'm about to loop now. She sounds hot, so I get why Chloe actually texts you. Sure, again, then I'll go ape with me. She looks cool enough. I have a lot of cool friends like you. Yes, you do. Just my locks and mine. I have to jet. Talk to you later. Hope so. Oh, good. I'm the war in the hand for all this in shots. Og prøv at se alle de beskeder, som jeg fuldstændig har misset. Hvad har vi? Richard, Marsh, hvem er du? Kate's service. Alle de her bagting her, virkelig, mand. Jeg hader at gå i detalje med sådan noget. Chloe, hvad er du at sige? Det er nok fra før siden, hvis jeg snakker. Fuck, jeg vil bare gerne videre. Skulle jeg i den her retning? Det tror nok jeg... Yes, det skulle jeg. Igen, sorry, jeg ikke går for meget detalje med tingene, men det er sådan... Maybe there's some new clues around. Clues, så skal vi til at kigge på clues igen, mand. Freaking anti-Batman endnu en gang. I promise I'll help Miss Grant next time. If there is... Oh, meow, Miss Grant. Twist that knife. Then she's a very scared to see... At least he has one weird fan. Wish I had surveillance footage of that conversation. Åh, det er en ting med ham, den David Madsen, som der fucker op i tingene åbenbart. Er det kameraerne? Yes, det er det. David must be working for the Prescotts too. Har vi ikke set det der før? Det mener nok vi har. Hvad er vi her? There's more to David Madsen than meets the eye. He should finish this letter to Joyce. Åh, det er sådan en kærlighedsbrev. Jeg kan ikke læse, hvad han skriver, men Joyce, you know I'm not good at explaining myself. Nej, du er også dårlig til at stave. Eller dårlig til at skrive i hvert fald. Cardboard box, hvad siger du? Oh, jeez. David is packing up wedding stuff too. Oh, blev de gift? Det må de vel have gjort. David og moren der. William stuff. That makes me sad. It was so incredible to see William again. I wish Chloe could too. Ja, vil du se det? Gun rack. Either Chloe stole another gun, or David is out there armed. Det tror jeg. Oj. Måske. David, han gik fucking med en pistol. Nu skal han rigtig lege i tag. What the hell did David do for Nathan? And what did his dad do for David? Thanks for your help with Nathan. It is appreciated. Best, S. Prescott. Hvad har de nu gjort? Flyers, hvad nu? I wonder if David is going to the party. Det er der, hvor jeg skal hen. End of the world party. Det er sjovt, for det er faktisk verden inden. Swimming pool Thursday, den 10.10.3. Okay. Så det er det, jeg havde mest med det, jeg spillede her. Det er sådan begyndt at blive langtrukken, hvor man skal begynde at kigge over det hele. Wow, that is a serious padlock on that locker. Oi. Hey David, what you hiding? Lad os finde ud af det. Oh, fuck. Okay, jeg skal lede efter. For once, I don't have time to search for the code. I need to find a way to break this padlock. Hvordan? Kan jeg bruge en pistol måske? Stjæle en der? E-mailadresse. Skriv til padlocken og så sige til den, at jeg åbner. Jeg ved ikke, det er det bedste, jeg kan finde ud af. Crowbar, naturligvis. Okay. I can use that crowbar to pry open the locker. Nu skal vi kraftedeme smadre nogle lockers. Og jeg kan løbe, det rigtigt. Jeg glemmer hele tiden, at jeg kan løbe. Crowbar. Sorry, David, but I bet you would do the same thing as me. Vent, jeg kunne måske have fundet en kode et sted, fordi vi stadig er kommet tilbage nu, så kan han jo se, at der er nogen, der er lusket rundt her omkring. Men hvad har han i kasserne? Hvad lusker han rundt med? Oh, maps, notes, coordinates, photos of Kate, Nathan. Oh, yes. Så David havde noget med hende at gøre? Oh, shit, det er noget af et skema, der vender det der. Oh. Og en eller anden, der stod... Ej, det er mig! Hey! Det var serie 6 ud. Og det var den der... Og det er mig igen! Jeg er virkelig key suspect her, virkelig. Okay, awesome. Så er jeg sådan en. Score. Back to Chloe now. Tak fordi du siger det, ellers så ville jeg være faret vild. Så havde David noget med alt det der... jeg ved ikke, alle lusker kraftigt med rundt. Prøv at vente. It's amazing how much drama this living room has seen. Tegningen er der ikke længere. Nej, det er den ikke. My butterfly sketch doesn't exist in this timeline. Like William. Oh. Max the time bandit strikes again. Ja, yeah, det er vel som man ser på det, I guess. Ej, hvor synd. Jeg er også lige glad for den sommerfugle. Call Yo, Chloe. Chloe! Are
you ready yet? I have to get back to my dorm. Are we happy? Very we happy. Happy. I hit the secret file jackpot. Kate, Nathan, and Rachel. Plus some location coordinates. David is like a one-man surveillance army. Huh. Now let's get the hell out of here before we get busted. Now let's go find out what Nathan's hiding in his room. Also. We have to be extra careful. Max, now it's time for Nathan Prescott to be afraid of us. Oh yeah. Shit is about to go down. Check out them animations. Huh. Okay. Så nu skal vi vel så hen til, hvor skal vi hen nu? Jeg ved ikke, hvor vi skal hen nu. Jeg følger bare med, stort set. Følg med strømmen. Det er, hvad en rigtig hipster gør. Det er en joke, fordi det kan ikke være en hipster gør. Haha. Det er det modsatte af, hvad en hipster gør. Forstod I det? Ja, I ved, hvad jeg mener. Hvad sidder han og tænker på? Ikke nogen venner. Hvad sidder de og tænker på? Så vores sidste dæk, den var meget akavet. Hvad står den og tænker på? Så, jeg var tre. Hvad tænker de så på? Hey, vi er hovedpersonerne. Hey, Max. How you doing? Oh, hi, Mr. Jefferson. Hipsterlærer. Jeg savner dig. This is my friend, Chloe. Yo. Yo. Chloe? Why isn't somebody as cool as you going to Blackwell? I was way too cool for the school. It's a long story. In actual files here. I can imagine. Max, are you sure that you're all right? Yeah. It's weird just being on campus like everything's normal. I know, lame as it sounds, life has to go on. Hvad er det, McKate, you're talking about? Going on in my life. On that note, Blackwell duty calls. Remember, duty. I'm going to announce the winner of the Everyday Heroes contest tonight at the party, so I hope you'll be there to celebrate, even though I'm sorry you didn't enter a photo. I understand your reasons. Oh, that was in the corner today, can you? I feel like a total loser, but it's been a hard week to focus. It's been a hot day's night. I'm proud of you for caring so much about a troubled friend. And I take hope in the fact that you have plenty of time to find your way. Just get in the habit of putting your work out there. Thanks, Mr. Jefferson. And beware of the ways of the dark side. Me too. I'll be Max's date. Huh? You better dance with us at least once. And nobody should have to see me dance. Plus, you don't want to watch the old hipster trying to keep up with me. Jeg kalder sig selv for en hipster. Kræftet vil godt lade dig, Jens. Yes, you will. Fra episode 1 af har jeg kaldt ham for hipster, nu nævner han det selv. Det skulle godt lade. You are out of control. Not yet. Just wait until the rager tonight. Shut up. Don't be jealous because Mark Jefferson thinks I'm cool. I am so ignoring you. Fine. Since I'm here, I'll see if I can get some dirt from Justin. I haven't talked to him in a while. Now that is a great plan. Og det er så fedt at se Chloe igen værende hendes selv, som vi kender hende. Det er virkelig fedt. Hvor klip blev hun af? Okay, så jeg skal finde Nathan. Fantastisk. Jeg tror faktisk, jeg vil stoppe den her video her og ende den på den Nathan-søgende note, kan man så sige. Så hvad er der egentlig sket den her gang her? Der er faktisk ikke rigtig sket det store andet, end at serien egentlig småt er fortsat. Så i hvert fald, tusind tak fordi I så med. Husk at følge med igen næste gang, hvor det er, vi prøver at se, om vi kan finde Nathan et eller andet sted her omkring. Måske få snakket med nogle mennesker, måske få spillet noget football, eller bare få flyttet med vores fantastiske hipster der, som nu selv nævner, at han er hipster. Eller måske falder vi på et skateboard. Det kan ske. Alt kan ske. Så tusind tak fordi I så med, og så må jeg altså bare have en fortsat awesome dag. Minus.